byde velkommen til den nye elev på IHS, Greta Thunberg. Clean Out Loud har 10 års jubilæum i år, og I vil gerne med. Så skal der strammes op. Det kan godt gøres bedre. Det skal I betale. Det kan godt gøres bedre. Spar på dyner og ressourcer. Sov sammen. Stop. Det må vi ikke. Det kan godt genbruges. Det kan godt gøres bedre. Det kan godt gøres bedre. Bad i havet. Nu er